tager lige replay på, fordi jeg synes, der sker nogle rimelig goony ting, som jeg er lidt ked af ikke lige får med. Jeg har replay på af den grund. Ruka, yeah. Ruka, yeah. Ruka. Fuck er det for en base, der er her? Altså den der kran der. Nej, lige på mig. Der er en fucking base. Ruka, yeah. Hvor er det træls at ligge her. Scope the shake sådan en. I'm freezing. Kæmper Pidoras. Hvor sind Sie Juden? Jeg tror han prøver at sige, at du er en dum camper. Pidoras. Pidoras, yes. Kæmper. Hvad så? What? Did he die? No. Has been killed by Derox. You killed somebody. Jeg åbnede døren, stod lige i hovedet på mig, mand. Atta boy. I just opened the door and he was fucking sitting in my face. Nice. Easy kill. Hvad siger du? Easy kill. Han havde en gear. Ej, han er shotgun, mand. Jeg blev ramt lige i maven af en shotgun. The shotgun is dead. Han skreg så højt, at mit fucking headset næsten gik i stykker. Oh. They're exploding the gas station. Dude, that was a fucking jump scare from out of this world, man. Kan du se kran, Alex? Jeg er på vej i stilling. Motherfucker. Losers. Are people raiding or this is just the gas station? We're just PvPing. Oh my. No. Somebody's raiding, I think. No, they cannot. They can't. They can't. No, Then they were just blowing the gas station, yeah. It's 10 o'clock. But why they can't? It's at 4 o'clock. Yeah, but 4 o'clock UTC -5. -5. Yeah. So that's UTC -5. Okay, I have to check. Is this 10 o'clock then? It's 10 o'clock for us. 9 for you. 9 for me. That's late. Yep. Oh my god, et jumpscare jeg fik. Kæft, mand.